Prøv at se, om kan David køre på hospitalet. Nej, Nicolaj, det kan du ikke, det der! Hallo, tvinger du mig til at tænde min maskine nu? Det er også kommet til skade nu. Er det bedre? Det var bedre, men du skal da flyve den der! Det er slet, vi skal presse mig. Jeg har gjort det 2 gange! Den laver du, den laver jeg.